Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til den aller sidste OSM-video nogensinde på kanalen. Som I ved, så startede jeg en West Ham-karriere op, sidste episode, og vi skal altså også i den aller sidste episode her, lige for aller sidste gang nogensinde, kan man sige, ligesom lige komme en lille tænke på, hvordan det går på selve karrieren, fordi jeg har faktisk ikke rigtig tjekket den overhovedet, så det kommer jeg til nu i hvert fald, så vi går altså ind på West Ham-karrieren her. Jeg ved ikke, hvorfor der står Angleterre nedunder, men Vi kan se OSM Studio. Vi skal altså ind, og vi skal spille en kamp med West Ham. Igen, jeg har slet ikke tjekket det. Jeg har ikke trænet. Jeg har ikke gjort noget som helst. Så vi skal dog møde et hold, der ser ud til at være dårligere end vores. Men på mirakuløst vis. Så lad os egentlig bare komme direkte i gang med kampen. Vi kan se vores holdopstilling. Den ser sgu egentlig rigtig dårlig ud. Men ellers lad os håbe, at vi i det mindste kan få lidt ud af det. Lad os egentlig bare starte kampen med det samme. Vi sætter lige hurtigt tempoet op. Sådan der. Okay. Og vi starter altså med os, der brænder nogle chancer her. De får et gult kort. Spillet godt 25 minutter. Stadig ingen mål mellem os endnu. Punchen brænder en chance. Vi brænder en chance, nogle par chancer i streg. Og vi scorer altså til 1-0 med Antonio på oplæg af Lanzini. Eller var det? Jeg ved ikke, om det var omvendt. Om det var Lanzini, der lagde op til Antonio. Eller om det var Antonio, der lagde op til Lanzini. Whatever, vi får en 1-0. Så langt, så godt. Lad os bare tage hul på anden halvleg. Og vi kan se, at det var Lanzini, der scorede på oplæg af Antonio. Bare lige for at få det bekræftet os. Det er også der fortsætter med at presse på, kan vi se. Vi skaber masser af chancer. Score til 2-0. Carlos Sanchez, et flot mål oven i købet. Kunne forestille mig, at det har været en form for langskud eller et eller andet. De laver nogle udskiftninger, men det ser ikke ud til at hjælpe, for det er stadig os, der presser på. 4 minutter spillet her, 10 minutter igen, og den skulle vist mere eller mindre gerne være afgjort den her kamp her. Vi kan altså se, der sker ikke mere i kampen. Det slutter altså 2-0 til os, og vi vinder altså kampen. Så den sidste kamp, vi kommer til at se i hele den her OSM, lange et års OSM-serie, det bliver altså også slutningen på det. Vi slutter altså af på en sejr, og vi kan se her, wow, vi har masser af penge. Det er også fordi, jeg tror, jeg har solgt rigtig mange af mine spillere til at starte med. I kan se, vi har solgt Masuaku. Vi har solgt Jarmolenko, vi har solgt, solgt Arnautovic også oven i købet, så yeah, that's pretty good. Udover det, ja yeah, okay, vi har fået nogle bud her, kan jeg se, men de har selvfølgelig trukket sig i deres bud. Det er fordi, jeg ikke har været inde rigtigt. Jeg ikke kunne tjekke det, kan man sige, sådan rigtigt. Vi har fået et bud på Creswell og på Andy Carroll, så lad os lige se, hvad der kommer til at ske der. Kan man ikke fjerne det her ude i højre side, sådan på en eller anden måde? Okay, man skal bare trykke på dem. Okay, giver mening. Vi har fået et bud på Creswell, men vi kommer ikke til at gå af med ham, fordi han er simpelthen for god. Havde vi ikke også et bud på Andy Carroll, eller er det forsvundet måske? Jeg var ikke med det der. Okay, det ser ud til, at det er gået væk. Det er ude på Andy Carroll, så det er sådan set fint. Vi kan se, at vi ligger nummer 13 her. Har spillet. Hvor mange kampe er det, vi har spillet? Skal vi se? 24 kampe, vundet 8, 3 udgivet, tabt 13. Altså, det skulle bedre end West Ham i virkeligheden. Så det er også var første kamp, vi vandt i noget tid, der kan vi se, fordi tre udover det, før det havde vi tabt, uafgjort og tabt. Så det er ikke ligefrem den bedste rekord, men altså okay, vi kan se holdet her ser således ud. Det er altså det, vi ender med. Det var en lille hurtig opdatering, der er ikke så meget andet, jeg faktisk kommer til at gøre i den her video her, udover at jeg nu lige kommer til at sidde og takke OSM lidt. Så det var altså det for OSM på den her kanal her i nok noget tid. Det kan, altså jeg kan jo ikke udelukke, at jeg kommer til at lave en video med dem igen, men nok ikke lige foreløbig i hvert fald. Så ja, det var altså det for den her, som sagt, OSM-serie her. Jeg vil lige hurtigt give et hurtigt, eller ikke et hurtigt, men et meget stort, kæmpestort tak til OSM og dem, der står bag OSM. Dem, der har lavet spillet og har gået med til og vil sponsorere mig. Det er sådan, for jer, der ikke rigtig ved det, så er det jo sådan, at jeg havde mit e-sport hold sidste år, hvor jeg, lad os bare sige, jeg havde rigtig svært ved at finde sponsor til det. Og det kræver det jo lidt, for det kan løbe rundt, for man får penge i kassen, for man kan tage ud og lave ting med holdet faktisk. I stedet for det bare mig, der skal punge op hele tiden af min egen personlige indkomst, fordi der kommer jeg sgu ikke særlig langt med det, med de penge, jeg tjener der, kan man sige. Så derfor var det et meget stort skridt for mig, da jeg fik fat på OSM, og jeg fik dem med til at sponsorere det her hold her. For jer, der har spurgt, jeg har set nogle kommentarer, jeg har fået på min video her på det seneste, og for jer, der også måske bare generelt undrer jer over det, e-sportsholdet er ikke en ting længere lige nu. Jeg har lagt det lidt på hylden, fordi
der var ikke nok. Jeg havde ikke nok tid til at arbejde så seriøst på det, som jeg gerne ville. Og alle de tid og kræfter, jeg lagde i det, altså jeg kunne næsten lave en helt separat video, hvor jeg bare kunne snakke alene om det her. Det er bare lige kort for at forklare, for lige at opsummere, så har jeg hverken haft tid eller overskud til det, og der har været, jeg har lagt så meget arbejde i det, uden at få bogstaveligt talt en skid tilbage. Altså jeg har jo tjent 0 kroner på det, og jeg har ikke kunne få tingene til at løbe rundt altid, og det har været meget stressende for mig, specielt når jeg netop har haft andre ting at se til. Specielt skole, kæreste, andre ting generelt, YouTube dengang på det tidspunkt, det har det selvfølgelig ikke været her på det seneste. Så derfor har det bare ikke, det har ikke kunne løbe rundt for mig, det har været svært, og derfor har jeg været nødt til at droppe det, også selvom jeg synes det var fedt, det var spændende arbejde på, jeg har lært sindssygt meget af det, og jeg ville ønske så meget, at jeg rent faktisk kunne få det til at fungere. Jeg ville ønske, at jeg kunne arbejde fuldtid på det herhjemme, og man kan sige, havde midlerne til det, både økonomisk og altså som sagt tidsmæssigt, og jeg havde andre folk til at hjælpe mig også, og så videre. Det havde jeg ikke. Og det var i sidste ende det, der gjorde, at det ikke lykkedes projektet, kan man sige. Lykkedes i den forstand, at det stadig fortsætter den dag i dag, og lykkedes i den forstand, at jeg faktisk tjente penge på det, hvilket jeg ikke gjorde. Så man kan sige, jeg har faktisk tabt på det, hvilket ellers så må man jo sige, det er måske mislykkedes, men det må man også tage med sig, og det er jeg ikke bange for at indrømme, fordi jeg er faktisk stolt over, at jeg prøvede at hoppe ud i det, og at jeg alligevel kunne få det til at løbe nogenlunde i så lang tid i hvert fald. Så det har været en rigtig stor oplevelse for mig, det har været virkelig, virkelig spændende, og det er selvfølgelig en skam, at det skal til at slutte nu, men sådan er det. Så ja, derfor skal der så bare lyde et kæmpe tak til OSM, fordi, og det her det mener jeg bogstaveligt talt 100% seriøst, hvis det ikke var for dem, så ville jeg ikke kunne have lavet det her e-sportshold overhovedet, fordi det eneste jeg har levet på, det er nemlig de penge, de har sendt, det er det jeg har overlevet på, og hvis de ikke har sendt de penge, så havde jeg haft flere tusind kroner i minus på min egen, altså på egen fucking lomme, ikke? Så det er udelukkende OSM skyld, at det faktisk har kunne køre rundt, og det er derfor, at jeg kan ikke gør andet end at takke dem sindssygt meget for deres støtte til det her. Det har været så utrolig vigtigt for mig, og det har været rigtig, rigtig stort. Og det er derfor, jeg også har været glad for at lave de her videoer her, trods alt, fordi det har været min måde at betale dem tilbage på, kan man sige. Fordi nu har de været så søde og vil hjælpe mig. Selvfølgelig så kan jeg jo give lidt igen ved at sponsorere, eller hvad hedder det, reklamere for deres app. Og det er derfor, at jeg også håber, at jer, der ser med, faktisk rigtig gerne vil prøve at downloade appen, prøve at spille det. Der er som altid link til det nede i beskrivelsen, og også i en fastgjort kommentar. Så ja, udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Almindelige FIFA-videoer kommer selvfølgelig til at fortsætte på kanalen, men ikke flere OSM-videoer for nu. Så ja, igen, tusind tak, fordi at I så med alle sammen, at I har fulgt med i så lang tid, trods alt på den her OSM-agtige serie, eller hvad man skal kalde det. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.